Hvad laver I? Har du fået en sommerhat på? Far, sommerhat. Far har ikke nogen sommerhat. Far har solbriller. Alma sommerhat. Alma har sommerhat på. Skal vi lige se en gang. Simon han har simpelthen været i gang med at rense grillen. Vi ser om det er blevet godt. Det er blevet meget bedre. Ej, meget bedre end før. Lige har sat gassen til, så den varmer op, så jeg lige kan få alt det sidste af. Der var simpelthen nogen, der ikke havde renset grillen siden sidste år. Så nu er den blevet ordnet. Den skal måske også lige tørres af herude. Hej. Hej, sommerpige. Hvad har du på? Så Alma. Hvad gør der? Så Alma. Der står Alma her. Vi har nemlig tegnet med kritikker. Hvad har du på maven? På Patrol. Og hvad har du på dine ben? Nederkjole. Er det nederkjole? Nederdel med paljetter. Skal du med? Så har du din indjørning af kruks på, ikke? Så Alma. Der står Alma. Vi skal have gjort haven lidt sommerklar i dag. Der skal simpelthen fikses lidt herude. Vi har sådan en hortensia her fra sidste år, som er ved at blomstre. Og det der, det ligner umiddelbart bare noget ukrudt. Så den er lidt død, den der. Men jeg kunne godt tænke mig at finde nogle nye blomster hertil. Eller til den ene der. Og hvad laver du, skat? Er du lige ved at feje? Sådan. Er du færdig med at feje? Godt, du sætter den på plads. Men ja, ellers så har vi altså vores oliventræ. Så gad jeg bare godt, at der var lidt mere sådan blomster herude. Så hvis jeg kan nærmest ikke se på den her skærm, hvordan det ser ud. Så skal vi selvfølgelig også lige have gjort det her over klar. Vi har slet ikke haft det her klar og sådan sat op endnu i år. Så ja, det er simpelthen planen her i vores lille have. Med noget vasketøj, der hænger til tørre herover. Og der er seriøst dejligt varmt herude. Hov, spiller du bold? Det var mor ikke så god til. Det er jo sådan ret afskærmet her, så der er virkelig dejligt lag og virkelig lunt her. Hvad siger du? Skal mor feje? Må jeg låne den? Med den røde kost? Hvad laver du nu? Skal du så åndssvage? Hvad laver du? Skal du spille til far? Hey! Spiller fodbold med far? En gang til. Nå venner, så blev det simpelthen lørdag herhjemme, og Alma hun har lige været syg her de sidste par dage. Og så er hun stadigvæk sådan lige ved at komme på toppen. Men lige nu når jeg filmer den her vlog, så er jeg i uge 39 plus 1. Det vil sige, der er 6 dage tilbage til termin. Og min mave den ser altså sådan her ud. Stor og rund og med pletter på trøjen, fordi jeg åbenbart kun kan spille på mit tøj. Men ja, jeg har jo ikke så meget tøj at vælge mellem, så nu har jeg altså valgt at beholde den her sådan lidt halvplettede trøje på. Det er lige sådan, det bliver i dag. Jeg kan mærke, at jeg ikke kan lige overskue at skifte til noget andet. Men jeg vil egentlig starte vloggen her i dag, fordi vi skal ud og købe lidt blomster og sådan til haven. Det bliver nok ikke sådan lige det helt store, som jeg egentlig havde forestillet mig, at vi skulle have gjort. Men det er også fordi, jeg godt gad at bestille nogle bambus havemøbler hjem og sådan noget, som så ikke har kunnet overkomme til i dag. Så nu har jeg udskudt det lidt, også fordi jeg lige skal bruge lidt længere tid på sådan at regne ud, hvad jeg helt præcis godt kunne tænke mig, der skulle ske derude. Så i dag tænker jeg, at vi skal ud og have fat i nogle blomster og krukker og måske nogle små træer eller planter eller et eller andet, som kan gøre det sådan lidt ekstra hyggeligt ude på vores lille terrasse. Og ellers så vil jeg egentlig også vlogge videre i morgen, fordi nu starter jeg vloggen her lidt sent. Klokken den er 1:30, og så er det nemlig mors dag i morgen. Så der tænkte jeg egentlig også, at jeg vil filme en lille vlog fra, fordi det kunne være lidt hyggeligt. Men inden vi skal ud og købe blomster og sådan noget, så skal vi altså lige gå en lille tur, fordi Alma hun har lige brug for at komme lidt udenfor og måske komme op i barnevognen og tage en lille ekstra lur. Hun sover ikke så meget her tidligere i dag. Så det er planen lige at få sådan lavet en lille reset-agtig. Det plejer altså at hjælpe med en god tur på hende. Og ellers bare her senere ud i et havecenter eller et eller andet i den dur. Og så tror jeg faktisk også, at vi har tænkt os at grille her i aften, fordi nu har Simon jo lige gjort grillen klar, og jeg har købt ind til noget forskellige grillmad, så det kan altså kun blive lækkert og sådan en rigtig dejlig sommerdag. Men nu vil jeg altså hoppe ud til de andre, så vi kan komme ud og kigge efter sommerfugle, som jeg lige havde snakket med Alma om, at vi skal. Og vi tager altså lige barnevognen her med, så hun kan komme derop og ligge, hvis det er. Og by the way, så filmede jeg jo her den anden dag, da vi var i gang med at rydde op herude i vores skur, og nu er vi seriøst kommet ud. Altså, vi er blevet sådan færdige med det. Der ser stadigvæk altså sådan rodet ud, hvis man måske sådan kigger. Men for os er det her blevet så godt. Altså, der er jo bare sådan en hel masse ting her. Men Simon han har altså fået støvsuget herude, fordi det var nærmest altså blevet sådan helt lyst og hvidt. Hvis man var vant til at se det før, så er det i hvert fald blevet sindssygt godt herude, og det er bare virkelig dejligt. Det er et organiseret rod, om man vil. Så sådan, det er delt ret meget ind i sådan forskellige stationer med, hvad de forskellige ting er på noget. Men nu snupper vi altså lige den her med os. Hvad laver I? Er du ude at gynge, skat? Mor, sommerfugl. Har du fået øje på en sommerfugl? Sådan, skat. Og der flyver en sommerfugl lige derovre. Er der mor i handen? Så kan vi gå. Det er da hyggeligt. Hov, der var en hund. Det er hunden. Det var den lille kat.
Nå, vi er simpelthen på vej hen til sådan nogle trampoliner. Heldigvis er tempoet ikke sådan lige det hurtigste med Alma, der selv går. Men jeg kan godt nok lige mærke, at sådan mit bækken, det er bare maks belastet her i slutspurten inden fødslen. Jeg har virkelig, virkelig ondt i min symfyse, og min lænd er også bare... Det er ret smertefuldt i hvert fald, og især også om natten. Men jeg kan også bare lige mærke det nu, selvom vi er ikke sådan super langt hjemmefra, og vi går ikke særlig hurtigt. Men hold da op, jeg er i hvert fald meget klar til at føde snart, så jeg kan sådan få min krop lidt mere tilbage. Forhåbentlig få min bevægelighed tilbage og alle de der ting, uden at skulle gå her og have så ondt. Jeg mangler synes nogle smarte solbriller, kan jeg lige mærke. Fordi de her, de er ikke super seje, når de kommer på. Nå venner, så er vi simpelthen hjemme og vende igen. Jeg skal lige have en lille is med over fra fryseren, og så skal vi altså ud og køre, fordi vi skal ud og kigge efter de der blomster, jeg snakker om. Nu har jeg lige siddet og researchet lidt for sådan at finde ud af, hvor vi helt præcis skal køre hen, så vi kan sådan køre mere målrettet. Og jeg tror simpelthen, at turen går i Jysk, og så går den vist også hjem og fisk. Og måske skal vi også et kig forbi Bilka. Nu tager jeg altså lige sådan nogle her med i bilen, så Simon og jeg. Fordi det er lige, hvad man kunne spise i dag. Jeg kommer også til at få det for varmt i den her jakke faktisk, men jeg kan lige mærke, at jeg har brug for at have den på, så det sådan dækker mine pletter lidt mere på maven. Det er heller ikke, fordi det er så varmt i dag, vil jeg så sige. 18 grader, men der var fuld sol, og så er der bare ret vindstille, så det føles bare som sådan noget. Altså jeg sagde til Simon, jeg følte, at vi var på Mallorca. Måske mere sådan drømmetænkning, men seriøst, det var sygt dejligt at være ude og gå. Men nu kan jeg være så ud og køber lidt sommer til haven, fordi det trænger til lidt blomster og sådan noget. Jeg føler bare, det kommer til at gøre en kæmpe forskel derude, at der lige kommer sådan lidt blomster og planter. De to andre sidder i bilen, så vil jeg så lige skynde mig op ud til dem, og så skal vi afsted på blomster- og plantejagt. Vi er simpelthen kommet til det første stop, som er her. Og ej, det var da billigt. Ej. Okay, 400 kroner for de her to kurve. Det skal vi bare have. Det er faktisk bare lige præcis dem, vi skal have med. Se lige, hvor fint der er. Sådan nogle stole her, gad jeg godt. Hvad er det der? Er det for nogle små nogen? En lille skildpadde. Det her kunne også være hyggeligt at have nede under vores lille halvtag. Kunne du tænke dig en lille pære? Skal de bare til udstilling? Næste stop, venner, det er altså her en Jysk. Og jeg har fået mig en lille ny taske med, som vi lige købte over i den anden. Prøv lige at overveje, hvor cute den er til 100 kroner kun. Det er simpelthen min lille nye flat-taske. Så er der ellers ting at sære herinde. Og jeg har jo haft kigget på noget hjemmefra. Og se, der er nemlig også kurve. Vi har lige købt to derovre til seriøst 400 kroner. Det koster 900 kroner her på de her to. What a scoop. Lige før man skal tilbage efter nogle flere måske. Men for nu så går vi altså bare lige med dem, vi har købt. Okay, jeg havde faktisk tænkt, at vi også skulle have dem her med hjem. Sådan et sæt her til 269 kroner. Det kan lidt noget andet, føler jeg. Hvis jeg tror ikke, der er noget mærke på den her. De er altså også meget cute, føler jeg. Jo, der var mærket. Dem kan vi snuppe med. Kan der være nogle lidt mindre blomster her i, måske? Der er seriøst så mange cute, sommeragtige ting her i Jysk. Og glas og alt muligt fint. Hej. Kommer I med en kurv? Ikke, jeg må tage bolden. Må du ikke tage boldene? Nej. Nej, okay. Ja. Han har mange bolde. Prøv at se, sådan nogle puder her. Hvad er det, den står til? Hvad hedder du? Reisa. 45 kroner, skat. Det var billigt. Se lige en cute en ud til vores havesæt. Ej, men se nu her, råvenner. Ej, det er lige sådan nogle her, jeg har lidt efter. Også 45 kroner. Det er da mega billigt, føler jeg. Ej, very cute. Det er lige sådan nogle her, jeg synes, der er lidt efter. Som ingen gang koster alverdens. Okay, venner. Se lige, hvad jeg har fundet i Jysks outlet-afdeling. Til 1300 kroner. Altså, er det ikke en ret god pris for sådan en her, eller hvad? Det kan jeg ikke lige helt regne ud, men jeg føler det. Det kunne da være meget nice. 1300 kroner. Simon Alve har lige placeret sig over i en stol. Så spørgsmålet er, om jeg skal fremlægge det for ham, det der. Jeg skal lige finde dem, og så skal han lige komme og se det. Det kunne altså være ret fint med den der. Og ellers så skal vi køre fuld bambus. Jeg har nemlig set nogen i sådan en Bilka Føtex-agtig, som måske kunne være lidt fin. Jeg er lidt i tvivl om det, fordi den er nedsat til 1400 kroner lige nu. Spørgsmålet er, om det skal være den eller den derovre. Jeg har lige fundet den her. Kunne den ikke være ret fin at have stående mellem sådan to små sådan lave lounge-stole, vi har? Eller er den for lav? Altså, den er meget lille. Det kunne måske godt have været sådan lidt bredere, lidt større i det. Vi spørger lige Simon. Tror du, det her det ville være flot imellem de der to lave sorte, vi har? Eller tror du, det er for lille? Nej, jeg tror ikke, det er for lille. Altså 185 kroner. Så kan man lige have et glas et eller andet stående, føler jeg. Nu tester vi lige. For dem, vi har, de er lavere end det her. De der sorte stole der? Ja. Lavstolene? Ja. Meget lavere. Der er jo heller ikke nogen sider på. Nej, det er jo det. Det kunne da være ret fint. Men skat, du skal lige komme og se noget her på nu. Ja. Lige høre, hvad du siger til det. Kan vi ikke bare lade det her stå lidt her? Jo. Hvad laver I to? Har I sat jer i en sofa på vej derhen? Tulle. Er det bare dejligt lige at sidde lidt der og slappe af? Du er træt, skat. Tada! Den er ikke det. Har du købt den? Nej, jeg har da ikke købt den endnu, skat. Jeg vil lige høre dig. Altså, er det bare mig, eller 1300 kroner er en vildt god pris? Hvor skulle du stå? Jamen, jeg tænker, altså i stedet for de sorte lounge-stole, faktisk. Men prøv lige at se, det er enten den her, eller så har jeg set den anden en. Nu skal vi lige snakke om, hvad der skal ske her.
Bagagerummet det er blevet fyldt op, og det her det ser jo simpelthen lovende ud. Jeg skal nok lige lave et haul til jer, når vi kommer hjem igen. Men nu er næste stop simpelthen, at vi skal hen og finde planter og blomster. Okay venner, vi er lige kørt over til Bilka, hvor Simon har sat mig af. Det er Simon andet bare lige siddende ude i bilen, mens jeg kigger på blomster. Det ser jo allerede lovende ud, føler jeg. Selvom jeg nærmest intet ved om det her. Jeg kigger bare på, hvad jeg synes, der ser flot ud. Prøv lige at se. Oliventræer her til 129 kroner. Det var godt nok billigt. De er heller ikke super store, men jeg føler det perfekt. Jeg tror simpelthen lige, at jeg skal have mig en vogn. Det var nok en smart idé. Okay, hvad er det? Det er alle de her gode ting, jeg har fundet. Og en hvid vandkande, fordi vi mangler en lidt større en. Jeg tror simpelthen, det er det her, vi går med. Altså, jeg er meget tilfreds med det her. Så mangler jeg godt nok lige noget jord til. Men det kan jeg simpelthen ikke lige selv bære. Så vi kommer tilbage i morgen, hvor vi også lige har en trailer med, nemlig. Fordi vi købte nemlig noget over Jysk. Vi kan rigtig lige gå med den her omgang. Men jeg blogger også videre i morgen, så I får det hele at se. For nu, der vil jeg i hvert fald bare lige komme op til kassen og få betalt for det her. Vi er hjemme igen, venner. Simon han er lige ved at bære alle vores køb om i haven, så jeg kan lige vise jer dem om et øjeblik. Men jeg står her og er seriøst sindssygt sulten. Det er også sådan totalt vores spisetid lige nu. Så vi skal egentlig bare lynhurtigt i gang med at få lavet noget aftensmad. Grillen den virker dog ikke, så vi laver det altså bare indenfor. Selvom vi lige troede, vi skulle grille for første gang her i år. Men nu har vi bare lige taget en lynhurtig beslutning om at lave det inde på panden i stedet, fordi jeg er simpelthen så sulten. Og grunden til, at vi ikke lige sådan helt har overholdt vores spisetid i dag, det er sådan set, fordi Alma hun ikke har sådan den største appetit, fordi hun jo lige har ligget syg de her dage, og er stadigvæk sådan lige ved at komme helt på toppen. Hun har været ret betuttet i dag faktisk, så det er ikke lige sådan alt, hun gider at spise. Og det er jo egentlig mest sådan for hendes skyld, at vi spiser tidligt, så hun kan overholde sin sengetid og så videre. Men nu har hun lige taget sig en lur her i bilen, og det var der simpelthen bare brug for hun lige kan blive sådan helt frisk igen, føler jeg. Men den står i hvert fald på noget sommermad i dag, sådan rigtig grillmad, uden at det så bliver på grillen. Så det er mega lækkert og også ret hurtigt at lave heldigvis, så der er forhåbentlig meget snart aftensmad. Nå venner, nu skal I bare se her. Det her det er simpelthen dagens indkøb. Og vi kan bare tage den her fra en ende af. Jeg har seriøst fundet de fineste puder her i Jysk til 45 kroner stykket, som vi skal bruge her til vores udendørsmøbler. Vi har købt to af den her i den lyserøde nuance, og så to af den her i den blå. Og enten så skal det være herover på dem her, og ellers så købte vi faktisk outlet sofaen, så den skal vi have hjem i morgen. Og så kan det være, at de skal være deri. Jeg gad godt have nogle flere puder, altså nogle pyntepuder. Måske også nogle i ens farve, så det ikke sådan bliver for blomstret i alt det her. Men dem har jeg i hvert fald købt. Og så har vi købt en kæmpe lounge sofa. Det bliver seriøst så lækkert. Ellers så fandt vi jo det her mega gode tilbud på de her to kæmpe fletkurve, som jo seriøst normalt koster kassen. Og jeg tror simpelthen faktisk, vi må afsted efter et sæt mere, fordi det her, det var godt nok en skarp pris. 400 kroner for de her to, og den er seriøst stor. Altså hvis I lige sådan sammenligner den med vores oliventræ her, som jeg synes er en stor fletkurve, så er det der jo seriøst noget helt andet. Jeg synes, de er så flotte, alle de her fletkurve, og jeg sådan samler lidt på dem, hvis man kan sige det. Nu er i hvert fald den her, og de der to fra sidste år, og så to små ude foran. Men jeg synes bare, det ser så mega fint ud at have sådan stående rundt omkring i haven. Og jeg gad godt sådan at have haven godt fyldt op med de her kurve, og så med en masse forskellige blomster og planter og sådan noget i. Så det er altså også derfor, jeg har fået købt mig et lille oliventræ. Det er ret sådan mini det her, og jeg elsker seriøst oliventræer. Så det her, det kostede altså 129 kroner i Bilka, også ret billigt. Og så har jeg købt den her kæmpe hortensia i hvid, og jeg synes, den er så smuk. 250 kroner i Bilka, hvilket jeg også føler er ret billigt. Jeg var egentlig ret meget i tvivl, jeg skulle købe den til at starte med. Men så tænkte jeg lige lidt videre over det, og tænkte, at det måske også var lidt et scoop. Den kan i hvert fald nok også godt være her i, tror jeg. I den der, jeg skal lige finde ud af, hvad der skal være i hvad. Heroppe på bordet, der har vi det her liggende. For det første sådan et solsejl, som vi egentlig skal have hernede af. Det der, det er vores soveværelsevindue, og det er lige der, hvor den sidste sol kommer ind på. Så der bliver bare sindssygt varmt, og derfor tænker jeg, at det kunne være ret nice med sådan et herover, sådan I ved over det her område hernede, og så skulle den nye lounge sofa være der. Det skal jeg lige se på i morgen. Men 150 kroner i Jysk, så har jeg også købt de her to små fletkurve i Jysk til lidt mindre blomster. De er altså også ret cute. Og der ville det måske være perfekt med sådan nogle her i faktisk. Men ellers så tænker jeg, at de skulle sådan plantes ned rundt om oliventræet. Sådan hernede i bunden. Det følger jeg altså kunne se så fint ud. Sidste ting fra Jysk, det var altså lige denne her. Sådan en køletaske. Vi skulle nemlig have været på tur til Legoland her forleden. Men der blev Alma jo så syg. Men der kunne den her jo seriøst have været genial at have med. Og så er det bare sådan en flot beige farve. Så kan man i hvert fald lige holde sin drikkelse kold, når man er på tur. Det synes jeg altså var ret fint. Så 100 kroner kostede den. Det føler jeg også var en fin pris. Og så er den jo bare i en flot farve, lige som jeg kan lide det. Det sidste i Bilka jeg fandt, det var en vandkande, fordi det mangler vi virkelig. Og så denne her til 55 kroner. Det synes jeg også var ret billigt. Så jeg føler virkelig, det er nogle gode køb, jeg har fået lavet mig her. Jeg er i hvert fald meget tilfreds med, hvad vi er kommet hjem med her.
så er der simpelthen serveret aftensmad, venner, og det her, det ser så lækkert ud. Virkelig sådan sommermad og grillagtigt, uden at det så overhovedet har været på grillen. Men vi har sådan lige en vandmelonsalat med den helt gode feta, den der fra Puk. Så er der noget kød hernært og nogle pølser. Herover der har vi tomat- og mozzarella-salat, så er der noget kartoffelsalat her, og så lige noget hvidløgsflyt. Det her, det er seriøst lækkert, og lige hvad jeg har lyst til. Så det her, det er simpelthen dagens aftensmad. God morgen, venner. Så er det simpelthen den 12. maj og mors dag. Simon, han har gjort klar her med morgenmad. Der er lidt æg og bacon og noget Nutella, fordi det her, det var faktisk et af mine største ønsker. Vi havde ikke mere Nutella, så det har han simpelthen været hen og købe. Og så er der selvfølgelig lige en kop med hindbærbladte. Så ja, det her, det er simpelthen vores morgenmad. Og klokken, den er lige ved at være 10, så vi spiser altså ret sent i dag. Okay, venner, jeg har lige trukket min stol ud. Jeg nåede seriøst lige at slukke kameraet. Men se lige. Hallo. Ej, hvor fin, skat. De er flotte. Tak, skat. Eller tak, Tulle. Det er Alma, der har givet det. Tak, Alma. Prøv at se. Hvad er det? Pause. Ja, er det fra dig, Tulle? Godt, skat. Og hvad er det her? Gave. En gave? Er den til mor? Se lige, hvor fint det her det ser ud, seriøst. Fine blomster og en gave. Er det til mig, skat? Nej, til Alma. Er det til Alma? Vil du hjælpe mor med at åbne den? Det er en gave fra Alma. Er det dig, der har købt den til mor? Skal vi prøve at åbne og se, hvad der er i? Hvad er det? En ballonpumpe? Ja. Vi ser, hvad der er nede i. Hvad har du fundet på, skat? Nej, hvad er det? Hjertekrus. Hjertekrus. Ej, hvor er det fint, skat. Med guldhjerter. Det er lige noget for mor. Det er lige noget for mor. Tak, Tulle. Tak, skat. Drikkedunk. Farhenter. Farhenter drikkedunk. Hej, finger. Hej, finger. Kukuluk. Hvad laver du, Alma? Spiser du bacon? Mm. Kan du godt lide det? Mm. Hvad er det? Det er noget til blomsterne. Mm. Og til ænderne. Og til ænderne? Mm. Ænderne, de kan ikke lide det der. Nej. Hvad er? Ænderne kan få brød. Den der. Mm. Det prøvede jeg. Alma bilen. Alma bilen? Mm. Kan du godt lide at køre bil? Og med ænderne. Og med mamma. Og med morfar. Med mamma og morfar? Mm. Har du set ænderne med dem? Mm. Hvem er det? Min bror. Den er beige? Den der er beige. Hvem er det, der skal ligge derovre i den der? Lille søster. Er det lille søster? Hvad laver du? Skulle du over til mors side? Det var det hyggeligt. Wow. Wow, er det den her? Mm. Og til kaffe. Ja, det er til kaffe. Det er rigtig skat. Og det er kaffe der. Mor drikker te. Mor drikker te. Mm, far drikker kaffe. Vil du gerne hjælpe? Mm. Hvad er det, vi skal? Prøv at se, hvad er det her? Det er en anden lille gave. Det er. Det er. Skal vi prøve at åbne den og se, hvad der er i? Prøv at se, du kan lige få taget din baconfinger, skat. Hvad er det? Ej, den er flot, hva'? Hvad er det? Ja, han. Det er en ring. Prøv at sætte den på mors finger. Ved du, hvad der står? Det er Anna. Der står mom. Der mom. Det betyder mor, fordi jeg er din mor, og jeg er lillesøsters mor. Prøv lige at se, hvor flot den her. Den er seriøst så mega smuk. En lille momring her med de her sten i. Og du spiser videre på din bacon. Prøv lige at overveje en plukvæg, jeg har lige nu. Jeg føler ikke sådan, I kan se det ordentligt, men den er sådan nærmest helt firkantet. Og så er der sådan helt hult heroppe. Overvej lige det her, hvor langt nede hun sådan ligger efterhånden. Ej, det her det er jo sygt mærkeligt. Fuldstændig vanvittigt. Jeg ved slet ikke, om I sådan kan fornemme det ordentligt. Hold da helt op. Nå, men jeg er sådan set herude på badeværelset lige ved at gøre mig klar til dagen. Jeg skal lige til at gøre lidt ved mit hår. Jeg var faktisk i bad i går aftes, så det har bare sådan lige lufttøjet. Men jeg tænker faktisk lige, at jeg vil have det krøllet, så jeg lige ved at varme mit lille krøllejern op her. Og så bagefter så går vi altså en tur ud i haven, fordi vi skal gøre alle de der blomster og krukker klar. Plus vi skal have sat sådan et lille bordbænkesæt op til Alma sådan i hendes lille mini size. Så det skal Simon i hvert fald lige have samlet. Og så lige en lille update på Alma. Så er hun stadigvæk ikke sådan helt på toppen. Vi venter stadigvæk lige på, sådan hun spiser normalt igen. Nu har hun heldigvis spist mere her til morgen, end hun har gjort her de sidste par dage. Så det er jo et meget godt tegn. Men Simon havde egentlig planlagt, at vi skulle sådan ind til byen i dag. Faktisk ind og spise noget
morgenmad og så rundt og kigge i nogle butikker og sådan lidt forskelligt havde han tænkt. Men fordi Alma stadigvæk ikke er sådan helt på toppen, så bliver vi altså herhjemme. Hvilket også bare er helt fint og hyggeligt, tænker jeg. Selvom det ikke lige var det, der sådan helt var planen. Men jeg har fået lov til at sove længe, og det var nok også en af de bedste morsdagsgaver, man kunne få. Og så er det vigtigste jo bare sådan at være sammen med Alma, føler jeg. Så vi har egentlig bare sådan en stille og rolig hyggelig dag foran os, hvor vi skal have ordnet lidt forskelligt. Jeg tænker, det bliver meget sådan, som det plejer jo, i forhold til, hvad der normalt sker i mine vlogs. Men ja, nu vil jeg egentlig bare lige få krøllet mit hår her, så jeg er helt klar til dagen. Jeg er simpelthen ikke noget længere med mine krøller end det her. Men Alma, hun skal altså ud i barnevognen nu og lige tage sig en lille lur. Min far, han er nemlig kommet og har taget Simon med, fordi de skulle ud og hente den der lounge sofa, vi jo købte i går. Vi har ikke nogen trailer, så min far, han kom altså lige med traileren og en bil, der har anhængertræk, for det har vi heller ikke. Der skal også lige være to til at bære den der sofa. Så det hjælper min far altså lige med, og så skal det også lige en tur forbi lossepladsen og sådan lidt. Så det er faktisk det, Simon han laver lige nu. Og så vil jeg altså lige få puttet hende her, fordi hun kunne godt trænge til en lille lur. Så er der da loungestol. Eller sofa er det jo sådan set. Kan den komme ud? Nå, det er jo perfekt. Se nu lige der. Den kan bare lige stå her, tænker jeg. Det er da meget flot. Se, så lige en gang her. Det ser da bare sindssygt hyggeligt ud. Ej, jeg er så tilfreds med det her køb. Skal jeg så bare lige have arrangeret med puderne, og jeg skal have ordnet alle blomsterne nu her. Så er der simpelthen ice creams. Og så laver vi lige klemmetrikket. Kunne du spise den ene der? Og en is til far? Åh, dit hår er da gået helt amok, skat. Nej, du skal ikke sove. Nej, nu skal du spise is. Nu vågnede du fra din lur. Jeg har lige prøvet sådan at finde ud af, hvad der skal i hvilken kurv. Og jeg er altså kommet frem til, at det er sådan her, det bliver. Så det lille oliventræ skal derop, og så skal jeg have lidt af de der hvide blomster rundt omkring nede sådan i bunden. Og resten sætter jeg altså i denne her. Det håber jeg altså bliver fint. Og så den der hortensia i der, og den store i den der. Og så har jeg altså ikke lige noget at putte i den her kæmpe kurv. Men det må jeg altså bare lige få købt her i løbet af sommeren, tænker jeg. Jeg tror i hvert fald, at det er sådan her, det bliver. Det skal i hvert fald også nok blive mega fint. Så kan det være, at jeg får købt nogle flere kurve og tilføjet lidt mere. Måske nogle krukker eller sådan noget. Og så eventuelt lidt flere hortensia. Nu har jeg købt den her hvide. Og så kan jeg faktisk ikke huske, hvad den her herover bliver. Om det bliver... Hvad farve bliver du? Er det den blå eller hvad? Eller er den lyserød? Det ved jeg faktisk ikke. Men i hvert fald kan det godt være, at jeg skal købe en mere af dem ude i Plantorama. Plejer i hvert fald at være virkelig flotte og have stående i nogle farver også. Simon har lige været afsted efter sådan noget jord her, som vi skal have ned i krukkerne. Og ingen af os har særlig grønne fingre, så vi prøver os altså bare frem. Men det skal vi jo i hvert fald lige have puttet sådan ned rundt omkring de forskellige her. Fylder jeg noget jord i? Må det ikke være nok til nogen? Det skal være en. Det her er også en gåde. Ja, ja. Sådan der. Men så er det jo faktisk, der er et lille trick, har jeg set. Prøv lige at tage den op. Det her, det er seriøst et smart trick, jeg har set. Det er, at man sætter den her ned i, og så kan man nemlig fylde jord rundt om. Og så tager man den der plastikdims op, og så er der lavet et hul til, at den kan være der. Tror du ikke, det er godt nu? Ja, prøv. Ej, prøv lige at se, det er sgu lidt smart. Så er der lavet sådan et perfekt hul, så kan den komme i. Ja, flot. Ej, det er så imponeret over. Ej, men den er også bare så flot og kæmpe til 250 kroner. Så har vi selvfølgelig bare lige de andre her, vi skal ordne. Men nu var det den største, der er fikset her. Så venner, nu ser det altså sådan her ud lige for nu. Jeg skal selvfølgelig have sat det her rundt omkring. Og den her, den skulle måske have haft en krukke med sådan nogle lidt højere kanter på, så den sådan ikke falder så meget fra hinanden. Dem her, de står altså også bare sådan her, som jeg købte dem. Jeg skal lige finde ud af, hvad der skal ske. Men i hvert fald så er det her blevet virkelig fint. Jeg er lidt i tvivl om, de her de skulle have sådan været lidt længere nede, eller hvordan. Skal jeg også lige finde placeringen til det her i haven. Skal vi have lagt puderne ud herover, fordi vi skal sidde derover lige om et øjeblik. Og så skal der lige styr på det her roderi, vi har fået lavet.
Jeg er lige hoppet i noget andet tøj, og så skal jeg faktisk til at afsted efter en jordbærtærte nu. Jeg bestilte en tidligere på Lavkagehuset, fordi de har lavet sådan en i anledning af mors dag. Og så har vi spurgt, om ikke mine forældre lige kommer ned, så jeg også kan fejre lidt mors dag med min mor. Hun kan også mega godt lide jordbærtærte, så det passer helt perfekt. Det vil jeg egentlig faktisk få kørt afsted efter. Og hvad har de sendt mig af notifikation? Okay, der står for 13 minutter siden, at min ordre var klar. Helt perfekt. Så den vil jeg altså suse afsted og hente. Jeg er på vej efter jordbærtærte, og det er simpelthen det dejligste sommervejr, så jeg tror simpelthen, jeg vil købe mig en iskaffe med til min lille køretur hjem igen. Det føler jeg simpelthen, jeg har fortjent i dag på mors dag. Alma, hun er seriøst bare ikke sådan helt på toppen endnu. Så hun er bare sådan ret betuttet og hænger bare sådan meget på Simon og mig, og ellers så slapper hun bare af i sofaen. Men jeg kunne seriøst lige mærke, at jeg havde sådan brug for at komme ud af huset, fordi nu har hun bare ikke været på toppen her de sidste par dage. Og godt nok så var vi jo afsted i går ude og købe blomster, fordi hun skifter sådan ret meget i at have det fint og være sådan godt humør til bare at sådan have det sådan der igen. Men altså, hun spiser i dag, så det er virkelig dejligt, og hun drikker også en hel masse væske og har også gjort det hele tiden heldigvis. Bare mærke sådan, at vi har bare været meget hjemme, selvom vi godt nok var ude i går, men sådan min alene tid har bare ikke sådan rigtig været der på samme måde, fordi det også har været sådan forlænget weekend. Så det er faktisk fjerde dagen nu, vi har fri på, men jeg tror godt nok lige, at jeg holder hende hjemme igen i morgen. Jeg kan godt nok mærke, at det er sådan lidt tæt på termin. Nu er det den 12. maj i dag, og jeg har termin den 17. Og Alma, hun skal jo helst ikke være syg, når jeg skal føde, fordi jeg har jo bare lyst til at være der for hende, og hun ikke skal nogen andre steder hen, når hun som har det, som hun har det, og er, som hun er. Så det er virkelig synd, men jeg håber godt nok, at hun får det lidt bedre her i løbet af i dag, og forhåbentlig i morgen. Men nu vil jeg simpelthen lige skrue op for noget sommermusik, bare lige nyde solen og min lille køretur her, og så skal jeg meget snart have mig en god iskaffe i hvert fald. Ej, se folk, der cykler. Det ser da så hyggeligt ud, siger jeg, som aldrig cykler. Så er vi ankommet til destinationen. Så venner, nu er iskaffe og jordbærtærte secured. Jeg kan synes, det bærer det hele her. Så er jeg tilbage i bilen, og jeg kunne synes nærmest ikke filme med alt det der i hænderne. Men jeg har fået mig en lille iskaffe her med, og jeg tænker lige, vi skal lave en taste test. Ikke lige fordi det er første gang, jeg får sådan en her fra Lavkagehuset. Men ja, jeg har altså bestilt med karamel, som jeg jo også plejer. Venner, jeg kan ikke mere. Det er bare løgn. Se lige. Ej, det går jo ikke. Oh my god, hvor er det typisk det her. Min mave er lige blevet helt kold. Og det er simpelthen, fordi jeg har spildt kaffe. Og nej, det ryger ikke ned på lårene, fordi maven tager jo simpelthen det hele, inden det ryger nogen steder. Jeg giver sig snart op. Hvordan er det her så typisk? Jeg kan ikke mere. Altså, det er det simpelthen. Hvor er det komisk. Så kan jeg da bare lige gå hjem og skifte tøj igen. Hvordan kunne det ryge ud af, seriøst? Nu passer jeg på med den her. Altså, godt smager den jo. Det kan vi ikke tage fra nogen. Så kan man vist godt lige holde til at have spildt lidt på maven. Nu vil jeg simpelthen nyde den her så meget, som jeg overhovedet kan på vejen hjem. Og så skal jeg bare hjem og spise jordbærtærte. Det kan man jo heller ikke være ked af. Og jeg har altså købt sådan en lille en her til min far. Han kan nemlig ikke tåle jordbærtærte. Det er sådan en lille vegansk passionsfrugt et eller andet. Hold da op, der er seriøst også bare varmt her i bilen. Nu vil jeg lige få den tændt, og så vil jeg simpelthen køre hjem igen. Og så tror jeg også, at mine forældre de kommer her inden så længe. Okay venner, jeg er lige landet hjemme i indkørslen og har seriøst lige hypet mig selv op med Pedro-sangen. Jeg føler seriøst lige, det skulle til efter det her og alt andet pt. Ej, jeg får det også til at lyde som om, at alt er skidt. Som jeg lige sagde til Simon, inden jeg kørte afsted, så glæder jeg mig godt nok til, at tingene bliver sådan lidt mere normale igen. Til Alma, hun bare er 100% rask, og til vi ikke har mere at gøre sådan på vores to-do, fordi hold da op, vi laver noget konstant, og der er sådan hele tiden noget at gøre. Men grunden til, vi gør det, det er jo fordi, at vi så på den anden side kan slappe fuldstændig af. Når lille søster hun kommer. Hun har også ligget og danset med herinde i maven. Jeg ved ikke, om I kan se, hun er seriøst lige der. Så nu er jeg seriøst også bare ved at være godt klar til at føde. Men der er jo heller ikke længe til, det kan der jo ikke være. Nu skal Alma seriøst bare lige blive rask først, før jeg kan gå i fødsel. Nå, men min far han har lige ringet, i det jeg kørte ind i indkørslen. Samme sekund så ringede han og sagde, at de tager hjem fra nu. Så de er her altså om ikke så længe. Så nu vil jeg seriøst indenfor med kagerne herover og min lille iskaffe. Lad os se, hvad jeg har fået købt her. Først så har vi den her. Ej, den ser altså også lækker ud. En lille passionssnitte et eller andet til min far. Og så er der den store her. Jeg håber godt nok ikke, den er rodet rundt. Kunne jeg godt gå hen og blive lidt bange for. Ej, wow, hva? Den er da mega fin. Så er der et lille morskilt på. Cute, cute, cute. Very cute. Prøv lige at se det. Ser det alt for lækkert ud, det her. Så venner, se nu lige her. Jeg har stadig ikke lige fået sat det derude, men hvem er det, der sidder her? Hej, skat. Hej.
Skal mor også sidde her? Og vi skal da lige have arrangeret de her puder lidt bedre. Men nu har vi simpelthen fået lagt de andre puder ud. Og så skal vi til at have jordbærtærte. Sofaen den står også lige midlertidigt derovre. Nu vil vi se, hvor den ender henne. Så min far lige ved at samle noget herovre. Det er sådan en lille bordbænksæt her, hvor der skal sidde en parasol i. I sådan en lille Alma-størrelse. Det bliver altså så fint. Kan du lige kaffe? Hvad er det, morfar er ved at samle til dig? Er det dit lille bord? Vil du se det? Flot. Ej. Ej, den er virkelig sød, den her. Prøv lige at se en gang. Det er da så godt. Sådan en lille fin børnebord her. Det er altså købt på Jolly Room til sådan noget 3,89. Bare lige, hvis man også er på udkig efter sådan et her. Hvad er det? Er det ikke lækkert? Jo da. En passionssnitte. Nå, og så prøv lige at se her. Hvad det her, det blev til? Nej, en morkage. Er det ikke fint? Jo, det er. Nå venner, Alma hun ligger altså lige her på sofaen og tager sig en lille lur. Hun skal bare have lov til at sove alt det hun overhovedet kan. Og så er mine forældre lige smuttet hjem. Simon han har kørt afsted hjem og fix efter nogle ting. Noget han skulle bruge, og så har jeg spurgt om ikke han lige ville kigge efter nogle blomster, som jeg faktisk havde tænkt mig vi skulle have her i går. Men så kørte vi så i Bilka i stedet, hvor jeg sådan fik det jeg skulle bruge-agtigt. Dog var der stadigvæk lige et par blomster derude, som han lige kunne kigge efter. Så det er faktisk det han laver nu, og jeg tror her mens Alma sover, så vil jeg bare lige sætte mig og slappe lidt af. Måske sætte mig herover i solen. Nu har vi vores lille gode solspot lige her, og jeg har lige vandet den her over. Det kan man vist godt se. Så ja, jeg tror simpelthen, jeg vil sætte mig her og slappe en lille smule af. Jeg har lige gjort sådan to tallerkener her klar med sådan noget tapas. Det er seriøst bare noget, vi havde i køleskabet, alt det her. Noget, vi skulle have spist nu her. Det er simpelthen Simons og min aftensmad, så vi lige lavet lidt pomfritter til Alma og noget andet til hende. Vi prøver bare at få noget ned i hende i hvert fald. Og så er der også lige lidt ærter. Og vi sidder altså over i sofaen i dag, fordi det er her, Alma hun bare er mest tilpas. Spiser du lige lidt spejpølsemad? Det er lækkert, Tulle. Har du fået plads i panden? Så nu står den simpelthen på dinner og et dejligt glas cola. Det er lige, hvad jeg har lyst til det her, seriøst.